Mener du om det, Rasmus? Jeg har aldrig set noget lignende. Det er sådan en cirkus, de laver. Hvis de synes, det er pinligt at stå med de der elefanthuer, vi har derhjemme, eller bjørnehuer, eller hvad det er, så prøv lige at se det der. Vi bliver bare stående. Jeg er ikke i tvivl om, det er svært, men fuck, jeg ser det der. Helvede, så er det med at komme væk, ellers bliver man sparket ned af de der sudsko. Så det var vagtskifte.